Jeg hedder Sanne, og jeg bor her i huset sammen med min mand og vores datter, Lea, på 6 år. Og vi købte de her Orbital-bruser for cirka 1,5 år siden. Vi så et tv-program i fjernsynet om de her bruser, hvor de blev vist frem, og vi så, hvordan de fungerede, og synes, at det var smart, at vi kunne spare noget vand, i forhold til, at vi jo også havde den her tørke tilbage i 2018, hvor der nærmest var mangel på vand i Danmark. Så det synes vi var vigtigt, hvis vi kunne være med til at gøre en lille forskel herhjemme og spare på vandet i forhold til noget bæredygtighed og være måske en rollemodel for vores datter. Vores datter, der er først i bad, og det er også hende, der tager de længste bade. Hun nyder, når hun først er kommet derud, så tager hun gerne nogle lange bade, så der er det også rart at vide, at vandet det bliver genbrugt, så det ikke bare ryger ud i ingenting og er spildt. Ja, jeg vil helt klart anbefale det. Vi ved jo ikke, om der i fremtiden kommer flere tørkeperioder, som dem vi har haft. Så jeg synes, det giver god mening at gøre sit for at hjælpe miljøet.